Nu er vi så tilbage til på vores anden episode af Ticket. Jeg røver lige nu, Mads, hjælp mig. Ticket serie, det er det episode 2. Det er nu ikke det, jeg mener, hjælp mig, men fuck det. Det er det episode 2 af vores Ticket serie. Og ja, som I så i slutningen af sidste afsnit, så failede jeg lidt med at farve det her læder. Men det vi skal have gjort i det her afsnit, det er, vi skal have minet, det kan vi godt blive enige om. Og så skal vi have fundet et sted at slå os ned og skaffe nogle basic tools, og har vi overhovedet nogle kister endnu? Nej. Så laver jeg lige hurtigt nogen. Jeg har kun nok 3 til 1 kist. Hvor meget 3 har du? Så meget. Så bytter vi. det skal lige laves om til det der 3. Godt, sådan. Og så laver jeg lige, hvor mange kister skal jeg lave? 5? Ja. Jeg har allerede lavet 1 nu, så har vi 6 i alt. I need wood. Sådan. Jeg venter lidt med at sætte dem, fordi vi skal have fundet et sted at slå os ned, ikke? Har du noget træ, du ikke bruger? Har du logs? Næh, jeg lavede alle loksene om til det der. Skal jeg finde nogen? Jeg kan gå på opdagelse, så står du her og passer stedet. Den, hvis du fortsætter den vej der, ikke? Hvad for den vej? Den vej der. Ja. Så kommer der en jungle. Kan du se det? Ja. Oh my god, jamen du har også render distance på normal. Det tør jeg ikke se. Åh, creeper bag. Hvad fanden, det skulle da Benny One? Ej. Benny! Kender du godt ham? Lad være med at springe, creeper! Godt. Give me that gunpowder. We need it. Jeg har lånt Benny's boner. Al. Jeg hørte bare det. Al. Hørte du godt, jeg faldt ned? Gris. Nej, jeg hørte bare, du råbte. Det er fordi, at lige pludselig så kom der bare lige en klippe, hvor der lige var 30 meter ned. Det hørte du ikke, det der vel? Nej, det godt. Er sygt bare, jeg gjorde. Men jeg har fundet kul. Fed. Eller, creeperen fandt kul. Jeg mener, der var ikke nogen creeper. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nej, det var det, jeg hørte. Hva? Det var det, jeg hørte. Pis. Nå, men den der fik også, lige sprunget. Jamen, den fik lige sprunget nogle logs. Eller ikke nogle logs, nogle også sådan, at jeg lige fandt kul. Og kul i den her texture pack, de ser sådan her ud. Men jeg har ikke, hvad det hedder, tror ikke, jeg har den rigtige texture pack eller et eller andet, fordi at det er ikke alle tingene, der er lavet om. Mere kul. Jeg har ikke fundet den der jungle, du snakker om. Jeg tror også, jeg gik helt forkert i den, efter jeg skulle kigge på monster og sådan noget. Men jeg skaffer lige noget kul, så vi får noget bedre brændstof. Du kan lave noget charcoal imens, hvis det er. Jamen, jeg har kul. Nå. Har du forladt stedet der? Nej, jeg går bare lige ned lige ved siden af, så fandt jeg kul. Jeg synes lige, jeg hørte din zombie-bøge. Nå. Men lad mig komme hen til den jungle. Det var vist hernede et eller andet sted. Var den ikke? Var den ikke hernede? Er der nogen forbi Marble? Det er mig selv, jeg snakker med. Nej, jeg har ikke set noget Marble. Jeg tænker gå i helt anden retning. End den, jeg sagde. Kan jeg TP? Ja. Jeg skulle ned her, ikke? Jeg har TP'et til dig, hvis ikke du vidste det. Ja, men jeg kan ikke se dig. Nej, jeg står lige hernede. Den vej der. Jamen, jeg lægger lige... vent lidt. Fuck, vi er på niveau 103. Nå, hvilken vej sagde du? Den vej der. Men det var også den vej, jeg gik. Jeg var lige her. Jeg skal ikke hoppe ned lige der. Jeg fandt faktisk også nogle grise. Nej, der er en creeper bøge hernede. Der er også en skeleton bag. Hey, det var min... hvad laver du her? Hey, vil du lige have det kul, jeg fik? Eller jeg minede? Ja, jeg skal lige ned og drikke den her. Hvad var det, Mads? Det var ikke pænt gjort. Nej, Benny One, fy her. Jeg smider det her kult. Værsgo. Er det marble, det der? Ja, det er hvide dog. Er du sikker? Det ligner sand.
Jamen det er ikke derovre, det ligger derovre. Der er en Enderman hernede, jeg tør ikke kigge på den. Ja, bare gå ved siden af Endermanen og svare lige over, så kommer du til Marvel. Ah! Au. Det er jo kraftigt, at du kommer op ned. Så du det godt? Nej, jeg hørte det. Åh nej, nu hører jeg Enderman lave lyde, er det godt eller skidt? Det må være lyde, han siger. Han sagde, i og der var Marvel. Det er en kylling, der har lagt et æg. Take it. Jeg hugger noget marble nu. Jeg ved ikke, om du kan høre det. Kan du det? Prøv at være helt stille. Jo, hører det. Du kan høre den lyd, ikke? Ja. Der er en kylling mere, der har lagt et æg. Oh, fuck! Creeper, kunne du ikke lige have sagt, du sned ind på mig? Jo, og jeg vil jungle nu. Skal jeg bare skaffe noget jungle wood? Yep. Fire æg. Oh, fuck. Dø, for helvede. Dø i jeres ansigt, mand. Mads. Ja, jamen, jeg har lige en skeleton her. Jeg sagde ikke, du skulle hjælpe mig. Jeg skrev bare Mads. Okay, nu skal jeg lige restore noget liv. Kæmpe, kæmpe, kæmpe. Det er gamersprog, det der. Okay, jeg begynder at hugge noget fucking jungle wood. Jeg dør. Ikke. Det må du ikke, fordi vi... Så skynd dig lige at sætte waypoint over ved vores sted, så vi kan finde over. Ja, men så bare skråstrej back, så... Nå, ja. Jeg skaffer noget jungle wood. Og den her måde, den er meget god at skaffe jungle wood på, fordi at, så når du skal ned, så går det fucking stærkt. Og det er ikke sikkert, at Madsen ved, hvad jeg snakker om, men... Han kan nok fornemme det. Det er, at jeg laver en trappe op igennem træet, Mads. Ja. Fordi de har jo de der dobbeltstammer der. Ja. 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 Eller fire gange dobbelt, eller fucking noget. Gå med dig. Jeg vil ikke have dig her. Undskyld. Nej, du er bare sådan en fucking zombie. Hvad er egentlig mest irriterende af mobsene? Jeg vil sige skeletons. Ja, fordi når de rammer en, så bliver man skudt 10 meter tilbage. Og derefter kommer creeper, ikke også? Ja. Åh, ja. Åh, yes. Jeg har fundet noget af det der rubber wood, som du ved, når man putter det ind i sin inventory, så nu så normalt træ, det vil blive til anden træ, ikke også? Det vil blive til wooden planks. Ja. Men det her specielle rubber wood, det bliver til sticks, når man putter det der ind. Jeg ved ikke engang, om det er sjældent, men jeg hugger det alligevel. Jeg skal bare lige være færdig med det her jungletøj. Åh, det er ved at blive dag. Har vi egentlig fået nogen fakler? Jeg er sådan helt, heldigt. Ja, jeg har 10 på mig. Du kan få lov at se det her i videoen, Mads. Så kan du se, hvad det er for nogle træ, jeg mener. Du kan også se det ved, at det hurtigt TP'er herhen, hvis det er. Ja, det der mørke træ. Nej, det har sådan nogle hvide streger i sig, eller hvad det er. Du kan søge på det, hvis du har recipe mode. Så tryk E. Ja, det er lige det der lige ved siden af dig. Jo. Det der er du herovre? Nej, jeg kan se det heroppefra. Hvor oppefra? Der hvor vores ting er. Kan du se mig deroppefra? Ja. Holy shit! Jeg kan se din øks nogle gange. Jeg kan se dit hoved. Hvor? Sig om jeg kigger over mod dig. Jeg kan ikke se hvilken vej du er. Kigger for det der blad i vejen. Kan du se den nu? Nu. Lidt. Hvad fanden er det her for dig? Der. Kigger jeg mod dig nu? Ja, der er en retning der, ja. Okay, kan du se det træ der herovre? Ja. Det er det der Robert træ. Det er lys der. Okay, så ved jeg det. Men der er også noget endnu tættere på mig. Jeg hugger noget. Og det har en 3x3 stamme. Holy shit, det er stort. Nej, så har jeg selvfølgelig fyldt inventory. Kan jeg lige hurtigt Nej, det behøver jeg ikke. Jeg skulle lige til at spørge, om jeg lige hurtigt kunne TP til dig, så jeg bare skulle slash back. Men så fandt jeg ud af, at jeg havde nogle bones på mig. Jeg havde allerede bone meal på mig, så kunne man lige spare plads sådan. Serien, for at lige vise serien, at det er det korrekt, så når man putter rubber wood herind, så får man sticks ud af det. Så ja, det er jo bare dejligt. Og det kan godt være, den her video, ja, den bliver jo sgu nok nødt til at... Jeg har sorte kanter igen, jeg beklager, men det er det, når jeg har 5-3 skærm, tror jeg det hedder.
Det var ikke, det er ikke 4-3 skærm, det er 5-3. Så er det ligesom ikke nemt at rette det, men jeg skal nok få widescreen. Jeg har været i gang med at se på nogle widescreens faktisk, og det skal være omkring over de 20 tommer i hvert fald. Det skal det, ellers så er det alt for lille. 22 tommer. Nej, jeg tænkte på omkring de 26 eller sådan noget. Hvor tæt på sidder du så på den? Jeg sidder lige foran den. Okay, så er det måske ikke så klogt. Nej, 22 tommer, så er det fint nok. Mads, vil du se, hvad der, vil du se det der træ? Prøv at gå ind i din inventory, og så bare lægge det ind deroppe, og så se, hvad du får ud af det. Det har jeg allerede gjort. Det er sticks, ikke? Ja. Er det ikke fucking fedt? Jo. Og med den her texture pack, så hold kæft, det ser fedt ud. Lad mig se. Skulle du bruge noget almindeligt træ? Egentlig ikke. Det sagde du da. Det var det, jeg gik på tur for. Jamen, det var for at lave kul, men så fandt jeg noget kul, så... Nå, men jeg har... Fanden alt mit kul? Nå, ja, det gav jeg til dig. Jeg sætter lige nogle kister op her, ikke? Ja. Nu skal vi se en smart indretning. Hui! Nå, det kunne man ikke. Hui! Åh, pis. Hui! Åh, lad du være. Jeg sætter lige en kaktus op her. Pas på, du ikke stikker dig, Mads. Det kan jeg ikke. Nå ja, det er fordi, de kun kan leve i ørkener. Så sætter lige noget dirt heroppe. Sådan der. Ser det ikke bare smukt ud nu? Så skal du sætte det ligesom der, du skal sige jo. Okay, vi har tre i den her kiste herovre, Mads. Ja, og stiks og sådan. Åh, dem kunne jeg faktisk godt bruge nogle af. Jeg mangler en økse nemlig. Det er derfor, jeg kom herover. Det var fordi, jeg skulle have en økse. Okay, ja. Så laver jeg lige en økse her hurtigt. Cobblestone, dut. Nå, du smed en økse til mig. Nej, godt, jeg ikke lavede det der. Okay, random kisten, det er den ovenpå. Ja? Yes. Prøv at se, hvor meget random jeg ligger derind. Bogstaveligt talt, det er random kisten. Må jeg godt lige låne furnacen? Det ser jeg som et ja. Nå, lad mig... Jamen, skal vi slå os ned her, eller skal vi finde et andet sted? Ej, jeg kan det ikke gå længere. Vi slår os ned her. Så... Skal vi sætte en waypoint her? Ja. Vi sætter et begge to. At... Lad mig se... Jeg kalder det home. Kan du egentlig sætte spawn her? Det kan jeg ikke. Jamen, det er det, jeg spurgte om. Om du egentlig kunne sætte spawn her? Ja. Og det har jeg også overvejet. Okay, men jeg kan begynde at lave en mine, så kan jeg begynde at bygge et hus. Jeg har 29... Jeg er på minen! Hvad? Nej, jeg tænker bare lige på min tjekke, den lort. Hvad? Jeg har allerede begyndt på en mine med den lort. Nå. Jamen, jeg har noget marble, hvis det er. Gif. Jeg har kun 29, men der er masser af marble dernede, du kan gå ned og hugge. Ja, men jeg skal have en pickaxe først. Så kan du bygge marble, du kan få min. Den er ikke... Den er lidt brugt. Men du kan lægge dem sammen jo, hvis det er. Jeg laver lige en ny hurtigt. Her, den kan du få. Her. Åh, så fik jeg en besked på Skype. Det hørte du ikke vel? Nej. Godt. Men du kan bare gå ned og skaffe noget mere. Du kan lave huset ud af marble brick, hvis det er. Så begynder jeg på minen. Okay, her der er det godt. Måske skulle jeg have nogle fakler med ned. Det kunne eventuelt være en god idé. Hvad har vi i den her kiste derovre? Der har du ikke lagt noget i nu. For satan, jeg fik chok. Har du kul på dig, eller skal jeg låne noget af det der er i furnacen? Jeg har 18 på mig. Hvad fik, du, hvad fik du et chok af? En myg. En myg? En myg. Nå, jeg troede, du mente ind i Minecraft. Nej. Det var flyvende lige forbi mig, jeg havde ikke set det. Så lige så får jeg så meget en chok af den. Bare flyvende lige foran mig. Okay, vi lægger byggemateriale over i den sidste kiste. Altså, eller firkantede blokke. Skal vi bare sige firkantede blokke? Okay, og så det her, det skal i... Åh, den har jeg lagt forkert. Den skulle herover.
firkantede blokke. Ja. Så skal vi næsten ikke alt det i. Nej. Jo. Alt er jo firkantet i Minecraft. Ikke på min texture pack. Jo, jo. Jo, det er altså ikke firkantet. Spil der op. Ja, ja, men jeg snakker om de der blokker, som for eksempel cobblestone, gravel, sandstone, wool har jeg faktisk også derinde, sand og dirt. Det er selve bloksene, det er ikke det, man får ud af bloksene. Okay, jeg begynder på minen. Det skal være 3x3, jeg tænkte, jeg ville lave den lige. Vi bor sådan lidt på en klippe, Mads. Så det er lidt svært at bygge et hus, der er sådan en plan. Så laver vi bare pæle. Ja, så laver vi søjler. Godt, så jeg laver en 3x3 mine her. Stop. Må jeg ikke lave en 3x3 mine? Nej, det er kraftigt, de her larmer altid, mand. Nå, jeg er blæsten. Nå, har det slået fra, for det gider ikke øve. Hvad er det så, der larmer? Det er zombier og kyllinger. Nå. Jeg bliver træt af at høre på dem. Åh. Oh. Det var ikke meningen, det skulle gå ind. Godt. Jeg håber, at jeg finder noget. Måske skulle jeg lige lave en skovl mere, inden jeg lige begiver mig længere ned. Jeg håber på, at vi finder noget iron i en fart, fordi... Ja. Yeah. We need it! Jeg håber, at vi finder noget diamant snart. Ja, også det. Fordi det har jeg ikke brug for, men jeg vil bare have det. Ja, man skal jo have det jo. Okay, jeg laver to til mig selv. Hov, det er sgu da ikke det, der jeg skal have. Jeg lige vil lave pickaxes. Det er skovlet, jeg skal bruge. Jeg laver altid de fail ting. Okay, derind med dig, og derind med dig, sådan. Nu er jeg fortsat på minen. Jeg er stadig rigelig tid tilbage, Mads. Hvor lang tid? Der er gået 16. Ah, okay. Jeg sagde rigeligt. Jeg sagde ikke, det var meget, men jeg sagde rigeligt. Ja, 4 minutter. Hvad laver du? Hugger du marble? Ja. Fedt. Minutten eller afsnittene skal jo ikke være 20. De skal bare ligge lige der omkring. Nå, jeg skulle have lavet en pickaxe også. Jeg fejler seriøst til det her. Så går jeg ned uden pickaxe. Så er man også dum. Det er fordi, der var ikke noget... Der var ikke noget uden sten lige der i overfladen. Det var jo bare dirt. Okay, jeg laver 3. Har jeg nok til det? Nej, det har jeg lige præcis ikke. Men så må jeg lave 2. Jeg mangler lige en cobblestone til at have. Til at kunne lave til 3. Og hvis ikke I har bemærket, så har jeg fået et nyt skin. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Det ser sådan her ud. Og bagenden, ja, det er faktisk nemmere at vise for i FF mode. Der står 35 her bagpå, og det repræsenterer jo min kanal. Og så foran står der FF, som står for flot fyr, ja. Så ja, det er mit nye skin, og jeg har helt selv lavet det, så I kan ikke, I kan ikke finde et man til på nettet. Og jeg har heller ikke tænkt mig at lægge det op, fordi jeg synes, det er mit personlige skin, sådan... Andre, de vil jo ikke have nogen mening i at bruge det. Fordi, at de ikke hedder Flot for 35. Men FF kunne jo godt stå for noget andet, så jeg kunne godt lægge skinnet op, bare hvor der ikke stod 35 på, og så, eller bare lægge det op uden overhovedet bogstaver eller tal på. Men det tror jeg sgu heller ikke, jeg gider. Jeg synes bare, at mit skin er awesome, og ja, det må I finde jer i. Take it, man! Jeg ved ikke med dig, Mads. Har du lavet dit eget skin? Nej, jeg er det. Eller er det, du har hentet? Nej. Nej, hvem fanden gør sådan noget, altså? Oh. Jeg har faktisk selv lavet det i. Ja. Og jeg synes, jeg slog dem godt afsted med det, egentlig. Det... Ja, jamen altså, man behøver heller ikke at have et godt skin. Man skal bare have et skin, man kan lide. Altså, et mega sejt skin. Det behøver man ikke at have. Men ja, det er også det med at være kreativ, når man sidder og laver skin. Man har så mange idéer, men så når man endelig skal til det, så fejler man overordentligt meget, og så ved man ikke, hvordan man skal lave det, så det kommer til at se pænt ud og alt muligt lort. Nå, men ja, stadigvæk noget tid tilbage. 30 sekunder cirka. Hold da kæft, der er 4 minutter allerede gået. Ja, ja, det går stærkt. Og
Ja, altså den her serie, den har vi tænkt, hvor mange afsnit skal vi sige, vi kører af den, Mads? Over 20? Mindst 20? Ja, det er et mål, vi har sat os over 20. Ja, det er et mål, og hvis der er på et tidspunkt, hvor jeg ikke lægger så mange videoer op, at den her, så er det simpelthen, fordi vi har mistet lidt lysten til det, men vi skal nok jeg skal nok lave over 20 afsnit, inden vi slutter den her serie. Det er noget, vi lover os selv. Så men vi skal til at smutte nu. Vil du sige hej hej, Mads, eller skal jeg bare slutte af selv? Jamen, vi ses da. Ja, vi ses. Og husk at se med i næste episode, hvis I altså ikke kan lide Take It. Nå. Hej hej.